Hej så folkens, og i dag skal mig og Magnus spille sådan noget mod hinanden. Og vi begynder nu. Ja, Jesper, du må godt lige starte med at kunne dræbe mig, hvis du altså kan det. Fordi jeg har valgt en lortekonge. I kan se, vi er begge to ret gode til det her. Og folkens, det er optaget med, det er noget, der hedder mobisen. Så man ikke kan få sig. Og vi kigger ikke hos hinanden. Hvad? Hvordan kunne du ramme mig? Nå, jeg fik bare lige hurtigt. Jesper, jeg fik bare lige ramme her i siden lige. Og vi spiller 8 minutter. Eller det, altså, eller vi spiller i 10 minutter. Men jeg mener, vi spiller i 8 minutter mere. Og det er tiden. Jeg skal nok regne med, at vi ikke kommer til at snakke så meget. Jesper, her er der ikke vand. Nej. Der plejer at hænge sådan en badring og sådan noget ude på midten. Altså nede der. Ja. Mange liv har du? 13. Du har sgu da også kigget ved mig, da det var, at du døde. Og der står 2-2 indtil videre. Ja, Jesper, jeg synes at jeg er blevet bedre. Jeg synes også, jeg er blevet meget bedre. Jeg synes, de er gunsene. Jamen, det er bare det. Vi tror hele tiden, vi får nye guns. Men det gør vi slet ikke. Det er bare nyt level. Ja, nogle gange. Og så nogle gange er det nye guns. Nå. Jeg skulle reload. Faktisk, I må godt skrive noget i kommentaren om, hvad I synes mere, vi kan spille. Ja. Og det er dig, der der. Det var bare en mur. Fuck! Nej, Jeg tror ikke, vi når på 50, Magne. Nej, det behøver vi det. Fuck, vi spawner tæt på hinanden. Eller jeg spawner tæt på dig. Fuck! Du skal ikke kigge, hvor jeg er. Jeg kigger sgu da på min tablet. Okay, chok. Der kommer også sådan en. Nej. What? Jeg ramte dig ikke engang. Ja, yes. Den der pil, den var ikke engang på dig. Jeg skød bare. Ja. Ja, du står kraftedeme lige der. Nøj. For helvede. Du har 2 kills mere end mig. Ja. For en stikbrund er jeg dårlig, fordi jeg har haft 22 kills. Jeg har haft flest kills, og jeg har haft mere kills end Magne. Ja. Ikke fordi jeg er dårlig. Ja, det er bare fordi jeg er lidt heldig. Ja, det er derfor. Og så er jeg også uheldig. Med reload. Det er grund af, jeg har så mega lidt liv. Det er ikke for godt. Så. Jeg ved ikke, hvad der sker for mig. Men... Det var sygt, det der. Jeg sad bare der lige ved toiletspørgsmålet. Hvordan kunne jeg lagt det der? Du forestiller dig, at de ben, de lavede sådan en flyvespark. Sådan en tackling. Hun nakker mig lige nu. Jeg er selvfølgelig væk og spillet. Hvad så? Hvad så? Nå, vil du dø? Men fuck dem, så reloader min mand kraftedeme. Ja, lige der.
Det er også derfor, du skal nogle gange sørge for at reloade inden. Jamen, jeg ved ikke, hvordan man reloader. Nej, du skal bare trykke på den. Så skyder Ja, du var sådan en nøb. Nej, jeg skulle da bedre end dig. Nøb. Fuck, det var noget lort, jeg lige brugte et skud af der. Det kommer samtidig. Så skal min mand kraftedeme lade. Det kan jeg ikke gøre for. Magne, få lige vise mig, hvordan du lader. Du trykker der, og så lader din mænd. Nå. Ellers lader han også automatisk, hvis du har brugt. Ja, det vil jeg godt, man har brugt alle sine skud. Jeg har snart ikke flere skud. Hvad det er, der har fundet ud af den her? Du skulle ikke være sikker på. Du skulle stadigvæk 3 minutter. Og i... Meget jo havde du. Gider du ikke sige det? Jeg havde 46. Okay. Godt nok ikke meget. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke kan få dig. Jeg har en kniv. Fuck, det er så... Hvordan overlevede jeg lige? Hvis jeg havde ramt dig en gang til, så havde du fucking... Hvad der? Nej, jeg trykkede. Nu er der 4 igen. Ej, jeg har fundet det bedste campspot. Campspot? Så kommer du, så prøver jeg at snige mig ud, så kommer du kraftedeme. Han døde du? Nej. Det var sygt, du Jeg døde. har stadigvæk 28 liv. Eller selv. Nu står der 12. Jeg kan ikke nå indhente det på et minut. Okay. Jeg så dig bagfra. Jeg kunne bare se dig. Du kan løbe bare videre. Man prøver at kigge på min skærm, det er det her, jeg mente. Fuck! Spawnede du lige der? Ja, Jesper, dit hovedsmand vendte sig bare om. Som om at din krop bare... Altså, din krop, den stod sådan lidt som om den skulle tisse. Kan du godt lige blive stående? Jeg har en lille indflyttergave til dig. Ja, det er tisse. Nej, hvordan ramte du ikke? Jeg kunne også i princippet bare prøve at flygte. Hørte du mig? Fuck det der. Hvad for en pistol bruger du? Den her. Jamen, hvorfor fuck kan jeg så ikke nok dig? Jesper, jeg havde altså også kun 16 liv. Jeg spawnede lige det samme sted, som jeg døde. For helvede. Nå. Hej, folkens. Vi ses.